Okay. Har du lidt hjertebanken? Ja, jeg har sgu lidt. Dejligt. Nå, det er godt. Skal man have. Ja. Alt andet vil være mærkeligt, Det er ikke sjovt. Nu er selvom man har mange spring bag sig, ikke? Okay. Så det, når du skal ud af kurven, det er det værste. Den følelse, den er sådan er den altid. Men lige snart du er ude, så er det fedeste. Okay. Så det er bare om at komme afsted, der Ja, lad være med at slå ting for mig. Lad os prøve det andet ben. Så. Yes. God fornøjelse. Ja, tak. Nyd det. Ja, det skal jeg gøre. Skal lige tjekke en ekstra gang. Ja, den er i gang. Tak. Ja. Skal jeg have skoene af, eller hvad? Ja, til bare til den der. Det er så rigtig ordentligt. Har du tømt lommerne? Ja, det... Ja. Du skal komme med her. Så er du bare lige frem op til mig. Ja. Op mod mig og den der gule mellem benene. Lige præcis. Få lige en sikkerhedssele på først der, så vi ikke falder ud på vejen Ja, op. lad os lave med det. Ja. Ja, tak. Og bare rundt til højre. Lidt højre på. Godt ud over kanten. Godt ud over kanten. Så er man klar til at springe. Ja, det er jeg nemlig. Bare til at nå kanten, så er man klar, ja. Lige på. Lige på, tak. Og så kalder du på, så herfra. Nej, det har jeg sgu ikke prøvet før. Det har jeg ikke prøvet før. Er det cirka her, vi er, eller hvad? Nej? Hvad siger du? Fuck. Nå. Nu kan du ligesom se, hvor langt vi er ude over vandet. Ja. Fordi, prøv at se her. Når vi kommer helt op på toppen, Ja. så ser det ud som, vi er helt inde over kanten. Nå, okay. Når man kommer så højt op, og man kigger ned. Ja, okay. Ja. Men nu ved du, at vi er ude over vandet. Ja. Når vi er helt på toppen, og der er ro på, kurven ikke dynger så meget, så tager sikkerhedsselen af dig. Ja. Holder fast i ryggen på dig. Ja. Så skal du arme ud til siden, ligesom vinger. Ja. Og så når du står der, så siger vi 3, 2, 1, go. Og så læner du dig bare fremad. Okay. Ikke noget hovedspring. Nej. Bare læne dig fremad. Som en død mule. Ja. Svanedyk, eller hvad man kalder det. Ja. Så ryger du godt dernede af. Ja. Når du kommer op igen, Ja. så må du godt lige tage hænderne herop på panden. Okay. Man kan komme i nærheden af elastikken på vejen op. Nå, okay. Ja. Altså, bor du henne i København? Nej, jeg er fra Bornholm. Hvis du får Bornholm, der kan vi ikke helt se til. Ej, vel? Nej. Og så er det bare herovre på, er det Polterarmen eller hvad? Ja, det må man sige. Ja. Så er de lukket dig til København. Ja, det tog morgenfærgen kl. 6:30 i morges. Fedt. Det kan hjem i aften Fuck, også, mit og hjerte, det det er banker, ude mand. Nej, det ved jeg ikke noget om. Nej. Det kan godt tage det stille og roligt. Jeg har fat i ryggen på dig her, kan du mærke det? Ja, kan jeg godt mærke. Så ud til siden med armene. Er du klar, Kalle? Vi siger 3, 2, 1, og go. Ja. Fuck! Ej, hvor har jeg kvalme. Ja, det er okay. Og slut.